Hej og velkommen til Gravel Performance Podcast med Bundgaard og Barclays. Det her det er episode 1, så bær over med os. Vi har lavet podcast begge to før hver især, men det her det er første gang vi gør det på den her måde, Magnus. Så jeg tænker vi starter med lige at forklare lidt omkring hvem vi er og hvad den her podcast den reelt set går ud på. Så vil du ikke starte med at fortælle lytteren, hvem er du, hvorfor er du med i den her podcast, og hvad går du og laver til dagligt? Jo, tusind tak, Thomas. Jamen, jeg laver den her podcast, fordi jeg tror, det kunne være mega spændende at både få lov til at dele lidt om, hvad vi går og laver, men også på en eller anden måde snakke os klogere sammen. Så derfor synes jeg, det var sjovt at lave et samarbejde med dig. Men jeg hedder Magnus, og jeg er 29 år, og jeg er lidt en alt muligt, laver alt muligt forskelligt. Primært skal jeg være cykelrytter næste år, hvor jeg fokuserer på gravel-delen og køre cykelløb der. Men jeg har også en kandidat fra KU i humanfysiologi, og har arbejdet 2 år som videnskabelig assistent med forskning inden for exercise og performance. Så det har været varmetræning, højdetræning, hvordan kroppen bliver påvirket af primært sådan nogle ydre stimuli, som det kunne være. Og så arbejder jeg i Palmares, hvor jeg er primært træner og laver også lidt bikefit hernede, som jeg ejer sammen med Rasmus Wallin. Jeg skulle sige, at du ejer af Palmares, ja. Ja, præcis. Ja. Så og mit navn det er Thomas Bundgaard, og jeg er også med i den her podcast, fordi ligesom dig, jeg tænker, det kunne være rigtig sjovt at basic nørde lidt mere i nogle emner, som jeg bruger ret meget af min tid på til dagligt, fordi jeg også er træner og laver også bikefit. Det er bare velofit på den anden side af broen, og altså i Aarhus. Og jeg synes egentlig, at der er sindssygt mange gode podcast derude, som tager mange af de her interessante emner op. Men vi savner, synes jeg i hvert fald, en på dansk, hvor vi har mulighed for at gå ned i de her emner, som kan være aerodynamik på gravel, kost og ernæring, træningerne, tage folk lidt med ind bag kulissen i forhold til at snakke race, performance og forberedelse osv. Så det håber jeg på, at vi kan. Vi har allerede en masse gode emner, vi relativt kan tage op og snakke ud fra. Men det skal vi gøre her den kommende tid. Jeg er blevet 41 år. Du hørte rigtigt, 41. og det er jeg selvfølgelig glad for. Jeg har også kørt en hel masse gravel og gør det stadigvæk. Jeg har kørt på hold de sidste 2 år det sidste år er det vel kun. Du har kun været 1 år så videre på plads. Jeg har kun været med 1 år på Power Racing. Og har kørt en masse cykelløb med dig. Ikke så mange imod dig. Det kan være, jeg kommer til at gøre næste år, eller om nogle år, når du stiller op i H-klassen. Jeg er ret sikker på, at det her det har været mit sidste år i eliteklassen. Så skal jeg stadig køre en masse gravel næste år, men i H-klassen. Og til dagligt så bruger jeg alt min tid i velofit, hvor jeg bikefitter, tester og træner. Og så jeg laver en hel masse arbejde sammen med det her professionelle cykelhold Uno X, hvor jeg står for alt deres bikefitting der. Så det der er nok at fylde dagen ud med. Så det er jeg super, super glad for, og rigtig tilfreds med det, jeg går og rykker i. Så i dag, der starter vi sådan stille og roligt ud, og vi har et emne, og lad mig lige se, hvad vi egentlig endte med at kalde det her emne. Men det var så noget med, at vi vil snakke vores nuværende træning, fokus, og generelt den her forberedelse frem mod sæsonen 2026. Og det er jo et stort bredt emne, men jeg tænker, det er emne, vi sagtens skal kloge os en hel masse på, nok når det handler om os selv. Så jeg ved ikke rigtig, Magnus, hvis jeg nu starter med at stille dig et spørgsmål, dit fokus, sådan lige på nuværende tidspunkt, sådan rent træningsmæssigt, hvor ligger det henne? Så mit personlige fokus, det ligger
egentlig på at komme i gang igen. Jeg har været i gang i 2-3 uger nu her, og jeg kan godt mærke, at den træning, jeg plejede at lave, det kan jeg ligesom ikke holde til lige nu. Så for mig handler det meget om at lave en progression i træningen, der gør mig i stand til at kunne træne hårdt, måske fra årsskiftet af. Så det er sådan noget med at bygge op med stigende volumen fra uge til uge, altså flere timer, og komme op, måske at lande på det, jeg plejer at lægge på i sæsonen. Og ellers så er det en forholdsvis lavintens del af træningen. Men man skal også huske, at ens zoner, i virkeligheden er lidt lavere end... altså, det er hårdere at køre 250 watt nu, end det var i sæsonen. Så derfor føles det også meget lavintens. Men ja, primært træning i zone 1 og zone 2. Og så har jeg lidt højere intensitet for sådan at vedligeholde, men egentlig et fokus på at forbedre noget i de højere zoner. Og jeg har ikke noget styrketræning på, men det kunne man sagtens, altså det er noget, jeg har med mange af de atleter, jeg arbejder med, men jeg har valgt at skære det fra. Hvorfor det? Ja, jeg synes, det har været svært at vedligeholde i sæsonen, og på et tidspunkt kom jeg også, altså havde jeg ikke styrketrænet så meget, så det føltes rigtig hårdt at komme i gang med igen, og jeg synes, jeg brugte meget energi på det, inden jeg egentlig kunne komme til at løfte tungt, fordi jeg bare blev øm af det. Men det er noget, jeg overvejer med mig selv hvert år, og ikke noget, jeg har en stærk holdning til, men egentlig så tror jeg også, jeg synes, det er sjovere at bruge tiden på cyklen. Men ja, så derfor er det blevet sådan. Har du gjort det andre år? Altså har du haft sæsoner, hvor du sådan set, altså vintersæsoner, hvor du har styrketrænet? Ja, altså hele vejen op igennem U19-tiden og de første år i A-klassen, der gjorde jeg det både vinter og prøvede at vedligeholde det hen over sæsonen. Men når man har mange rejsedage, så kan det være svært at vedligeholde, og når der går mere end de der 7-10 dage imellem, så skal man ligesom i gang igen med det. Så jeg har vurderet, at for mig kan jeg ikke vedligeholde det igennem sæsonen, og så har det været for meget energi at lægge i det, som tog energi fra noget andet. Okay. Hvad med, hvad kan man sige, fordi nu snakker du styrketræning, sådan, og her tænker du sådan, altså virkelig sådan performance-mæssig styrketræning med tung, eksplosiv styrketræning går jeg ud fra. Hvad med core-delen og sådan, hvad kan man sige, lidt mere, jeg vil ikke kalde det gymnastik, men lad os bare kalde det core, mobilitetstræning. Er det noget, du bruger tid på? Det er noget, jeg bruger lidt tid på. Husk at være ærlig. Noget, der var nemmere at få ind, da jeg styrketrænede. Fordi der havde jeg en god rutine med at gøre det som afslutning på styrketræningen. Hvor nu har jeg ikke rigtig det der rum i træningen, hvor det ligesom ligger. Så det er noget, jeg ikke er god nok til at få ind i min træning. Men jeg bruger det nok mere op til sæsonen, hvor jeg laver smidighedstræning for at kunne sidde med aerodynamisk på min cykel. Så der er det primært udstrækning af haserne. Ja, for eksempel hvis jeg skal køre enkeltstart, eller har siddet mere oprejst i løbet af vintertræningen, som man ofte kommer til, og så skal i gang med cykelløbene, så kan jeg hurtigt mærke, når man skal frem og sidde, så kan det være udfordrende til at starte med. Og der tror jeg, at kombinationen af at træne i positionen, og så lave lidt udstræk ved siden af, fungerer ret godt. Men sådan selve core-delen er ikke noget, jeg har brugt sådan lidt tid på. Nej. Har du egentlig nogle sådan, altså problemer, sådan rent kropsligt med skader, gener, skavanker, sådan, der kommer og går her i opstartsfasen eller i sæsonen? Jeg har et problem med mit venstre knæ, som jeg altid har haft, men det er ikke rigtig noget, jeg har kunne løse med at lave styrketræning. Så af den grund er det nok også noget, jeg har negligeret en lille smule. Okay. Hvad må jeg spørge, hvad det er? Altså, har du selv en idé om, hvad problemet kan være, eller? Ja, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad problemet er. Men det virker ofte som om, at min venstre fod, den har svært ved at finde sig til rette. Så derfor søger den mod siderne. Altså rotationen. Og det er ligesom om, det forplanter sig op igennem. Vridet fra foden forplanter sig op igennem knæet. Så altid hvis jeg skifter klamper, eller skifter... lige nu prøver jeg at vende mig til at køre med Shimano-pedaler i stedet for Speedplay, som jeg har kørt i år. Og det er enormt svært for mig, fordi floaten er så lille, så jeg støder hurtigt på kanterne. Og så sidder min fod hele tiden og presser mod en af kanterne, og det forplanter sig ligesom op igennem. Og der skal bitte små ændringer til, hvor mit højre knæ, det kan jeg bare sætte op, og så kører det. Altså, det
Det kræver ingenting for mig. Og venstre knæ, der, selvom jeg sætter de samme klamper på i samme position, så skal jeg stadig være forsigtig, når jeg starter. Okay. Men det lyder måske heller ikke som om, at det er sådan en decideret sådan, altså styrketrænings core ting, der i princippet kan løse det. Altså det er formentlig måske noget mere bikefit-relateret, eller så er det sådan noget meget specifikt styrketræning for nogle muskler nede i foden og underbenet, der måske er årsagen til det. Så hvad er det, hvor mange timer træner du lige pt? Sådan på 15-16 timer om ugen lige nu, og bygger sig op mod de 20, som er sådan et godt gennemsnit, jeg kan lide at lægge på igennem sæsonen. Og så er der altid nogle uger, hvor jeg falder ned, men jeg ved, at hvis jeg træner 20 timer om ugen, så er det en god uge. Så er hun god. Okay. Spændende. Hvad siger du til det? Er det noget af det samme, du går og roder med, eller? Nej, overhovedet ikke. Hvad hedder det? Jeg har en lidt anden tilgang til det i år, og det fordi din tilgang vil jeg jo uden at sådan at træde over tæerne, det er jo sådan en god klassisk tilgang, hvor man starter roligt op og bygger op i altså man siger, progression, volumen, hvor der ligesom er fokus på det, og det giver jo god mening. Jeg har helt sikkert også sådan efter min pause har fokus på bare det at komme i gang igen, altså haft justeret zonerne en smule, og så startet i hvert fald de første 14 dage op med bare at have fokus på at køre nogle timer og komme tilbage i sadlen og så videre. Men har et relativt stort fokus lige nu her på at udvikle min VO2 max en smule. Og det gør så rent praktisk, at jeg ligger lidt lavere i timer lige nu her, fordi hvis jeg skal ind og arbejde med min VO2 max, så er det simpelthen under forudsætning, at jeg faktisk har at jeg ikke har for meget fatigue i systemet. Og jeg kan mærke, at særligt også sådan med temperaturen, som den er lige nu her, og hvad kan man sige, træningen udenfor og de lidt længere ture, de slider, synes jeg, lidt på kroppen. Altså jeg synes virkelig, at jeg kan mærke, at en 3-4 timer i kummefryseren, det er bestemt hårdere sådan for hele systemet, end det er, når det er 20 grader udenfor. Men årsagen til, at jeg har valgt den approach lidt i år, er, at jeg ønsker egentlig at løfte min VO2 max, kan man sige, den samlede, skal man sige, friske effekt nu her, og så på et lidt senere tidspunkt begynde at arbejde ind i og, hvad kan man sige, arbejde med min, lad os kalde det lidt mere sådan fatigue VO2 max, hvor timerne så kommer på, og hvor mine intervaller så vil ligge lidt senere i træningen. Så jeg bomber stadigvæk, kan man sige, min volumen langsomt op, men måske lidt mere sådan sløvt progressivt i forhold til dig, tænker jeg, hvor jeg ligger lidt lavere i samlet tid lige nu her, men har så lidt højere intensitet på. Og jeg har faktisk haft lidt sådan indre dialog med mig selv, om jeg faktisk skulle nævne det her, men nu gør jeg det. Og det er fordi, jeg har egentlig siddet og nørdet ret meget i den her sådan pedaleffektivitet. Altså, hvordan man i princippet er i stand til at overføre, hvad kan man sige, flest positive kræfter til pedaltrådet. Man kalder det også torque effectiveness, altså din torque effektivitet. Og der har jeg selvfølgelig siddet og kigget på nogle af mine atleter, men også rigtig meget mig selv i forhold til at se, hvor ligger jeg henne nu, og hvordan kan jeg egentlig få en bedre effektivitet ind i systemet. Og noget af det, som jeg kan se, har haft, der har både været lidt studiemæssigt, men også sådan rent som man siger, erfaringsmæssigt, det er, at jeg kan se, at min effektivitet stiger ganske betragteligt ved at køre torque-træning generelt set, men særligt torque-træning med meget høj intensitet. Så jeg har tidligere, det har jeg gjort mange år, det ved jeg da også, at der er mange, der gør derude nu, der kører generelt sådan torque-træning. Og der er lidt sådan i øst og i vest, som også, det kan du sikkert snakke meget mere med om, hvad effektiviteten er ved det, og der er helt sikkert nogle studier, der peger i retning af, at det skal man bare gøre, og der er også helt sikkert nogle studier, der peger i retning af, det har ingen effekt. Det ved jeg ikke, om du kan sige mere om allerede nu. Jo, det kan vi godt vende. Det er jo noget, der har været debatteret i lang tid, fordi at det er noget, man
ofte har set professionelle cykelhold gøre, uden at der har været evidens for det, og derfor har der været en kritik af det. Og der er også blevet lavet studier, der har vist, at det ikke er mere effektivt. Altså, måske er det det samme eller dårligere. Og her, ret for nyligt, er der så begyndt at komme nogle lidt mere positive studier på brugen af torvtræning, så det er sådan den der kamp mellem, hvad man har fundet ud af virker sådan anekdotisk, og så hvad den sådan hardcore forskning kan vise i et laboratorium. Og så er jeg stensikker på, at der sikkert også er nogen, der ligesom med alt muligt andet, der er nogen, der responderer godt på det, og der er nogen, der kører det, og måske glemmer lidt at egentlig måle på, om de rigtig bliver bedre af det, men bare kører det, fordi det er noget, Pogacar også gør. Altså, og der er jo måske meget den her overbevisning om, at sige, det er fint nok at prøve noget nyt. Jeg synes bare hele tiden, man sådan skal have sådan en eller anden form for kritisk tilgang til det, for at finde ud af, om det reelt set påfører en positiv effekt. Og hvis ikke det gør, så skal man skære lortet fra, for så bliver det i min optik bare støj. Og det tror jeg, man som cykelrytter meget ofte kan have en tendens til reelt set at putte for meget støj ind, og så være lidt for kritisk i forhold til, hvad er det, der reelt set har effekt. Men det jeg gjorde til at starte med, det var, at jeg kiggede rigtig, nu er jeg begyndt at køre med, jeg har både arbejdet lidt sammen med noget, der hedder Body Rocket, men også kørt med de her Garmin-pedaler, hvor man så faktisk kan måle på de her tal, og kunne se, at jeg rodede ofte rundt sådan omkring, hvilket var helt normalt, på sådan noget 75, 77, 78% af den her torque effectiveness. Og for at pensle det helt ud, så kan man sige, jamen det betyder rent praktisk, at hvis man har en torque effectiveness på 80%, så er der 20% af dit pedaltråd, der reelt set modarbejder dig. Så har man 80% positiv kraft, og man har 20% negativ kraft. Og hvis man sådan kobler det op i tal, og det betyder, at hvis man kører 300 watt, så har man reelt set, så skal man faktisk op og yde 360 watt, for at få 300 watt fremaddrivende kræfter. Så man har faktisk 60 watt, der egentlig modarbejder dig lidt. Og det jeg var nysgerrig på, det var jo, at kan man reelt set få reduceret de her negative kræfter i pedaltrådet, så man får flere positive kræfter, så må det helt sikkert øge din effektivitet, og hvis det så samlet set også kan være med til at øge din økonomi, så har man måske lidt fat i den lange ende. Jeg synes i hvert fald, det var spændende at gå ind i, og jeg har gjort det på nogle rytter også og så videre, og det har jeg så arbejdet lidt med her over de sidste 4-5 uger, hvor jeg har kørt torque-træning, men med VO2 max intensitet. Og det er satme hårdt. Altså det nipper helt sindssygt, og jeg vil helt sikkert sige, at man skal gå stille til værks med det, fordi det er hårdt for systemet, det er hårdt for knæene, og det jeg kan se på det er jo, at når man bare generelt kører en høj torque, altså en lav kadence, så stiger din torque effectiveness. Men det der med at køre det under et højt load, så virker det lidt som om, at i hvert fald min neuromuskulære adaption til det, den får et ordentligt skub bagi. Og det kan jeg ikke bare se sådan på træningen efterfølgende, altså minutterne efter jeg har kørt et torque-interval, at jeg faktisk er bedre på pedalen, men jeg kan også se det på min helt almindelige endurance-ture. Så jeg har flyttet mig næsten 10% på området på 5 uger, ved at køre det her fast 1 gang om ugen. Jeg ved ikke, om jeg har været usædvanligt dårligere til det, så det er det, så jeg har responderet godt på det, men jeg kan i hvert fald mærke, at min effektivitet på pedalerne er markant bedre. Det jeg så mangler lidt nu her, det er jo så reelt set at begynde også at måle lidt på, hvordan ser det ud med det output, altså hvad giver det reelt set af positive ting i forhold til, samlet set så handler det jo om at reelt set at så få vattene op, og så puls og RPE og laktat, eller hvad det er, så lavt som overhovedet muligt. Og der
mangler jeg i hvert fald nok stadigvæk lidt arbejde for at finde ud af, om jeg reelt set er økonomisk er blevet bedre, men jeg kan se det på min tal. Vi har faktisk lige løst gåden i dag med at lave vores eget chart inde på Intervals. Det skal jeg vise dig bagefter, hvor vi faktisk kan samle alt den her data, og så faktisk se på, hvordan det ser ud. Men det er sindssygt spændende. Det bruger jeg mega meget tid på lige nu her. For jeg tænker faktisk sådan, at det kan være rigtig spændende i hvert fald at se på, hvordan og hvorledes man pedalerer, og det er måske også det kan måske også være udslagsgivende for os at sige, jamen, hvilken krankarmlængde skal man køre med, fordi der kan også være lidt i forhold til din effektivitet jo. Men det bruger jeg lidt tid på, men lidt tilbage til min progression, kan man sige det. Jeg har fokus på at gøre min VO2 max rigtig god og høj nu her, og så vil den fade en lille smule ud, hvor det bliver lidt mere vedligehold, og så bliver timerne intensiveret, og så håber jeg lidt på, at jeg kan arbejde lidt mere sådan med min økonomi, kan man sige. Og det er sådan min egen lille filosofi, det der med, at jeg synes, det er svært at arbejde med VO2 maxen, hvis timerne bliver for høje, fordi jeg simpelthen bliver fatigued. Og det er ikke sikkert, at sådan en 29-årig knejt som dig, han kan mærke det, men det kan man sgu godt, når man runder de 40, synes jeg. Der synes jeg, at det bliver sværere at finde den friskhed til at kunne gå tilstrækkeligt dybt. Jeg kan sådan set godt træde vattene, men det handler jo også lidt om det der med at så få hjerte og lunger og hele sådan det kredsløbsmæssige system til også at se loadet. Så jeg tror, der er mange derude, der har svært ved at få pulsen op i din VO2 max zone, så det bliver sådan et super fint perifært load, men dit centrale load omkring skal man sige, pulsen og altså hjertet og iltoptagelsen sådan noget, den er måske ikke helt med, fordi den er ligesom dækket til i for meget træthed. Så har jeg startet styrketræning op, men jeg har helt sikkert et specifikt approach med det, og det er fordi jeg har en rigtig dårlig ryg. Jeg har et gammelt brud tilbage fra da jeg var 20, der sidder i bunden af ryggen. Jeg har usædvanligt nedslidte diskskiver. Jeg har mild stenose dernede. Jeg har en fremadglidning af et hvirvelelement. Og som en dygtig kirurg, han sagde til mig, at vi kommer til at operere dig på et eller andet tidspunkt. Men du skal fortsætte med det, du gør. Og så når du ikke kan løfte dine fødder mere, så skærer vi i dig. Så jeg håber bare, at jeg kan løfte mine fødder mange dage nu her. Altså, men jeg kan mærke, at jeg har noget, der virkelig skal fokuseres på. Og ellers så bliver jeg sgu sendt hjem. Det er helt sikkert. Så det er mit approach for ligesom sådan at holde styrketræning ved lige. Og der er der et par enkelte tunge øvelser. Jeg kører sindssygt meget med et ben ad gangen. Jeg er nok lidt modstander, tror jeg, sådan lidt generelt set det der med den meget tunge, dybe squat og det der, fordi jeg synes, at teknisk er det svære øvelser, i hvert fald at lave med stort load, og mange gange, så kan man godt have nogle af de der rotationer i bækkenet og lidt ubalance og så videre, og hvis man så lige pludselig loader sig selv med 100 eller 150 kilo, så skal der bare ikke ret meget til, før tingene de sætter sig. Det er i hvert fald det, jeg har oplevet på min egen ryg. Men at køre med et ben ad gangen, så kan jeg load mit system rigtig, rigtig godt, uden at jeg egentlig føler, at jeg får de der negative effekter ved det. Altså jeg får ondt i ryggen, eller ondt ned i bækkenet, eller du ved, stråling ned i ballen, eller hvad det nu kan være. Så jeg har typisk 2 tunge øvelser, og resten det er mobilitet, hoftebøjer, core-træning, som jeg laver 2 gange om ugen. Men jeg laver core-træning hver morgen. Altså nogle gange 10 minutter, nogle gange 30 sekunder, men jeg skal lave en eller anden form for aktivering af mit system, før jeg hopper ud på cyklen, ellers så er jeg fucked. Så det er jo sådan en sindssygt god vane, hvis man kan inkorporere det der, og jeg tror, at din approach til det der med at sige sådan, i dag der når jeg en øvelse,
og hvis jeg i morgen har tid til at lave en halv time, så er det godt, men jeg tror, at det mentale framework i at sige, jeg skal bare lave et eller andet. Så bygger man en vane, og så bliver det noget, der bliver altså vedholdt. Ja, jeg har sådan lidt det der i hovedet der med, don't break the chain. Altså hvis jeg gør det her, og det er sådan set lidt ligegyldigt, om jeg gør en lille bitte smule, eller jeg gør rigtig meget, så har det den der positive konsekvenser og effekt. Og det, der kan jeg jo bare se på rigtig mange, jeg træner og har hjulpet også med bikefit og så videre, at de har nogle super gode intentioner, når de har problemer, så får de ligesom lavet deres træning og så videre, og så går det godt, og så fader det ud, og så begynder det at gå skidt, og så kommer de tilbage, og så siger jeg, jamen, skru op for de ting, der ligesom gjorde, at det kom til at gå godt. Altså det er ret simpelt. Men der er jeg bare lidt mere det med, at jeg vil bare gerne holde det en lille bitte smule ved lige, så jeg ikke får de der dyk, hvor jeg får super ondt. Altså. Ja, det er jo den der skillen mellem, om man er motiveret af skaden, og undgå skaden, eller handlingen kommer af, at det er en vane. Ja. Og det er jo det, der gør forskellen. Ja, og det er helt sikkert blevet en vane nu her. Så hvad med indendørs tænkte jeg faktisk på. Undskyld, du havde et spørgsmål først. Jeg var lidt nysgerrig på din træning, så først det torque-træning, eller jeg var lidt nysgerrig på, hvordan du skruer din uge sammen, altså når du har et fokus på VO2 max og torque. Så hvor mange intense dage vil du ligge på en uge, og i den del af din træning, der er VO2 max træning, er det kun torque, eller har du også dage med højere kadence i ugen? Ja, jeg har 2 dage om ugen nu her, der typisk ligger, de har egentlig ligget her mandag og onsdag, men jeg kan simpelthen mærke, at jeg har ikke nok rest imellem mandag og onsdag. Så jeg har faktisk sådan her de seneste par uger, der har jeg skubbet den til, at det bliver mandag og fredag. Jeg kører min intense dage. Og der har det været sådan, at min mandag har været den her torque-træning / VO2 max træning, og det har været, til at starte med, var det 4x3 minutters VO2 max med kadence 55-60. Meget fokus på altså siddende, men i takt med, at jeg sådan har bumpet intervallerne lidt op, lige nu er jeg oppe og køre 8x3 minutter, der har jeg også sådan, som sige, en del af intervallet, det enkelte interval, hvor jeg også er stående. Men jeg er ellers meget fokus på det der med virkelig at være skarp på at blive siddende mest muligt i mit tråd, og spænde op i core, og virkelig fokusere på at få kræfterne ned i pedalerne. Har du fokus på at træde rundt, når du gør det, eller har du mest fokus på dit downstroke? Jamen det der faktisk er lidt sjovt, er at når jeg sidder og kører torque-træning med fat max intensitet, så har jeg i princippet det der fokus på, at jeg gerne vil sådan lidt træde og trække. Det har helt sikkert også nogle effekter. Jeg tror meget på, at torque-træning omkring fat max intensitet har måske et lidt større sådan metabolisk, nej, det er forkert at sige metabolisk, men det stresser jo de røde muskelfibre, så jeg synes egentlig, at man kan komme lidt omkring ved at køre den her torque-træning, og egentlig stresse dine muskler en lille smule mere, som om at de har kørt en længere tur, end de i virkeligheden har gjort. Hvor jeg kan se i hvert fald, at når jeg træder højere intensitet, om det så er tærskel eller VO2 max, så tænker jeg måske bare mere på, jeg skal simpelthen bare forsøge at ramme de her watt, og træde så hårdt som overhovedet muligt, og det gør, at mit tråd bliver på en eller anden måde lidt mere naturligt. Så der tænker jeg ikke over, hvordan jeg træder. Jeg tænker bare over på at sidde stille, og så egentlig træde så hårdt og effektivt som overhovedet muligt. Så jeg har ikke så meget sådan den der sådan overvejelse i, hvordan jeg træder. Det kommer bare mere naturligt til mig. Og jeg tror faktisk på, at der er en læring for systemet i, at det kan man også bare selv sidde og prøve, altså ved bare at sidde og tænke på at træde og trække. Altså det kan du formentlig gøre i 20 og 30 sekunder, og så fader du ud af den der koncentration. Altså så kommer man til at gøre det på sin naturlige måde alligevel. Og det gør jeg meget i de der højintense torque intervaller.
så jeg tror på, at der er en eller anden form for naturlig læring af systemet, så neuromuskulært, på at jeg så også tager det med ind, og bare træder naturligt, når jeg så sidder og kører min grundtræning. For jeg kan se på mine grundtræningsintervaller efterfølgende, altså her den sidste periode, at fra at ligge og rode rundt på de der 7, 78, 79%, så ligger jeg midt 80'erne nu her. Og det er et eller andet, er der i hvert fald sket. Det er helt sikkert. Og der kan jeg i hvert fald se, at hvis jeg har kørt en 3 timers tur, og jeg stadig ligger i det der leje, så kan det ikke være helt skidt. Ja, det er spændende. Jeg tror, jeg havde egentlig... Jeg ville have været... Eller jeg er lidt skeptisk over for, om det har en reel effekt på præstationen, fordi nu er biomekanik faktisk ikke et af mine stærke sider, men jeg havde forstået det som om, at hvis man har mindre negativ energi i trådet, så er det fordi man trækker op i trådet. Og de muskler, der arbejder i den periode af trådet, er mindre effektive, altså med ilten til at producere watt. Så min sådan opfattelse af litteraturen var egentlig, at det ikke var mere effektivt sådan, bevægelsesøkonomisk at have et rundt tråd i forhold til bare at fokusere på at træde ned, hvor det er lårmusklerne, der arbejder, som ligesom, hvor du får flest watt per ilt, du bruger. Så det er jo spændende at se, hvad det kan... Jeg er faktisk fuldstændig enig med dig, for jeg har jo også sådan, altså når jeg har folk inde til Bikefit, der har hørt spændingsinstruktøren tilbage i 1998 sige, husk at træk, husk at træk, husk at træk. Jeg er faktisk stadigvæk helt enig med dig. Det der med at sidde og tænke på, at du skal... jeg tror ikke på, at du kan overføre flere positive kræfter i dit upstroke, altså i optrækket af pedalen, fordi de muskler, der reelt set arbejder i upstroket, det er din hoftebøjer, det er din haser, det er din lægmuskel, altså i princippet så dem, der flekterer knæet og flekterer hoften, det er dem, der ligesom arbejder i systemet der. Og det er usædvanligt svage muskler i forhold til din glut, altså din store ballemuskel, og så din quadriceps, som er de primært sådan powerproducerende muskler. Så det der i hvert fald er min sådan overvejelse i det er, at jeg bliver formentlig bare bedre til at, jeg vil sige, unweighte pedalen, altså tage load, altså lade min fod den ikke hviler tungt på, så jeg faktisk måske bare lige spænder op, eller måske bliver lidt bedre til at hjælpe foden ned igennem den der døde zone, hvor man skraber lidt i bunden, altså jeg plejer at sige skrab hundlorten af fodsålen, men at jeg har måske bare en lille smule mere, hvor jeg måske bare løfter pedalens vægt. Det er måske bare det der med til, at jeg får lidt mere sådan clean run på det powerproducerende ben. Og hvad der så reelt set sker, kan man sige, på den samlede økonomi, altså det handler jo i sidste om, hvor hurtigt kan man køre med mindst mulig brug af energi. Så det er jeg spændt på at så se, om der reelt set sker noget på den front. Fordi det er klart nok, at hvis jeg lige pludselig kan... jeg kan se nu her, hvis jeg sådan skal, for jeg sidder ude i mit skur med laktatmåler og tester og kører intervaller og så videre, og det er jeg også sikker på, at du gør en gang imellem nede i Palmares. Jeg kan bare se, at uden at... sorry, jeg slukker lige her. Jeg kan i hvert fald se, at min fat max er også steget i perioden. Altså det vil så sige, min laktat er i hvert fald faldet på nuværende fat max watt. Og det overrasker mig egentlig lidt, fordi jeg har haft så usædvanligt lidt fat max fokus. Selvfølgelig har jeg kørt nogle fat max intervaller osv., men jeg har egentlig haft et højere niveau, kan man sige, i sæsonen, regnet jeg egentlig med, men jeg er egentlig over niveau på fat max lige nu her, end jeg var i sæsonen, hvis vi bare sammenligner, hvad jeg kører ved de givende watttal, og hvad jeg producerer laktat. Og der ved jeg godt, der kan være mange nuancer af det her, i forhold til, hvad man spiser, og tidspunkt på døgnet, og whatever, men altså, hvis jeg bare sådan sammenligner de der hardcore laktattal med de hardcore watttal, så er jeg bedre omkring fat max nu her. Og om jeg så tilskriver, at jeg reelt set bliver mere økonomisk i sidste ende, det er i hvert fald noget, jeg synes er sjovt at gå og nørde lidt ind i.
Ja, det er super spændende. Ser du noget på pulsen? Øhm, jamen, pulsen, den er jo dejligt lav udenfor, når man kører ud i kummefryseren. Altså, og der ligger jeg ligger i hvert fald ikke højere, når jeg kører udenfor på nuværende tidspunkt, i forhold til de wattal, jeg kører. Jeg har ikke lige sådan samlet sådan de sidste sådan 4 ugers data på det endnu, men jeg kan se, at indendørs, der ligger jeg betragteligt højere, og det tror jeg simpelthen, at det er fordi, jeg ikke er tilpas, hvad kan man sige, tilpasset til de der indendørs træninger nu. Altså der kan jeg se, at jeg bliver bedre og mere økonomisk. Nu har jeg heller ikke kørt varmetræning, kan man sige, i den periode. Jeg går og bruger saunaen rigtig meget, altså, at det er lidt mere for velvære. Men nej, pulsen har jeg ikke sådan helt kunne se det store på endnu. Det vil jeg ikke konkludere noget på. Så, men jeg synes, det er sjovt at gå og altså også at bruge projektet nu her. Nu er jeg selvfølgelig heller ikke helt så meget sådan på højkant i forhold til den sæson, jeg ved, du skal ind og køre. Men det er da lidt skægt at finde nogle gode smuthuller, hvis det er, der er noget, der halter, og så reelt set gør sig bedre der. Ja, det er jo helt klart også nogle projekter, der motiverer mig i min træning, fordi at hvis man ikke har det der, hvor man følger med og går op i noget, så, så bliver det på en eller anden måde mindre målrettet, så jeg synes, det er super fedt, at du går og nørder med de der ting. Det er meget spændende at følge med i. Ja. Altså jeg skal i hvert fald nok, når jeg sådan har lidt mere sådan, som siger, valid data på det, og nu kan man sige, man kan jo aldrig nogensinde snakke om, at der er noget, der er, altså det er jo, hvad jeg reagerer på, og vi er jo sindssygt forskellige, altså i forhold til muskelfiber og sammensætning, og hvad vi har trænet, og genetik, og alle de der ting, så hvad der virker på mig, er bestemt ikke ensbetydende med, at det virker på dig, og omvendt. Men jeg er lidt optaget nu her for tiden af det der med den der effektivitet, og så reelt set se på, hvordan vi så kan begynde at måle på økonomi. Og det skal der heller ikke være nogen hemmelighed, det kan man også se på Instagram og så videre, at vi har brugt lidt VO2 Master og laktatmålinger i relation til test af krankarme. Der er jeg i hvert fald lidt overrasket over, hvor relativt stor effekt der kan være på forskellige krankarmlængder, RPE, altså din fornemmelse for anstrengelse, og så i sidste ende dit metaboliske output. Der håber jeg da i hvert fald, at vi har en dansker, der kommer til at gøre det endnu bedre på World Touren i de der Grand Tours næste år, fordi han heller ikke har ondt i ryggen mere. Så det må han selv gå ud med, hvis det er lovende. Ja, det lyder lovende. Ja. Så Magnus, kan du ikke snakke en lille smule om, hvornår starter din sæson, og hvad skal du i princippet næste år? Hvor ligger dit fokus henne? Jamen, jeg kører et år mere for Power Racing, og så har jeg fået det, Henrik Ehlers, man kalder for en freelance-kontrakt på Airtox. Og det vil sige, at jeg får et sæt tøj og en licens til dem, og så kan jeg stille op til de landevejsløb, der passer ind i mit gravel-program. Men uden at jeg er forpligtet til at køre en masse cykelløb, som ikke passer ind. Så det bliver klart primært gravel-program. Ja, hvor starter du? Vi starter i St. Taval igen, hvor jeg vandt i år. Men jeg holder noget juleferie sammen med min kæreste uden cykel i år, som er lidt grænseoverskridende for mig. Men det gør nok, at formen kommer ikke til at være den samme til St. Taval. Men jeg tror på, at det i hvert fald lige, eller måske lidt bedre form, kan findes til Traga og Unbound, som er de 2 store løb i maj-juni. Yes, okay. Hvor lang tid pause holder du hen over julen? Nu er bare nysgerrig. Vi skal til Vietnam i 16 dage, og så har jeg lukket min kæreste med på en cykeltur dernede, hvor vi skal cykle 4 dage på mountainbikes. Men ellers så tænker jeg at holde mig i gang med en kondicykel og løbesko og sådan. Så det er ikke fordi, at det er 16 dage uden at lave noget overhovedet. Men det bliver ikke den samme juletræning, som jeg plejer at lægge i det. Plejer du at lægge stort load i den der? Ja, altså det har traditionelt set passet godt i juleferien, fordi jeg har fri, og du ved, ja,
der er mange, der kører gode lange ture, og det har været et meget passende tidspunkt også at få nogle timer i bogen. Ja. Så det plejer jeg at lægge nogle kræfter i det. Okay. Hvad de store mål for næste år? Hvor ligger du hen der? Eller hvad er det, du har fokus på? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg skal faktisk snakke løbsprogram med Tobias i morgen. Vores DS på Power Racing. Men de to store er jo Tracker og Unbound. Og det er dem, alle gerne vil klare sig godt i, og det vil jeg selvfølgelig også gerne. Jeg tror, at jeg kommer til at satse på Tracker 200. Både fordi, at det er en distance, jeg tror, passer mig godt. Og fordi vi har mange andre ryttere på holdet, som hellere vil satse på den lange. Og vi gerne vil fordele rytterne på de to distancer. Selvom at 360'eren er den, der fra organisationens side gerne, altså det er den, der skal være mest præcisfyldt. Så jeg tror, de prøver at flytte konkurrencen mod 360'eren. Så det kan jo også være det til min fordel, at der er lidt flere af de allerbedste, der kører 200'eren, og at så kan lave et rigtig godt resultat der. Ja. Jeg kan i hvert fald se, at sidste års vinder, Mads Wirtz, af Tracker 200 der, han skal køre 360 i år. Ja, det var det, jeg håbede på. Ja. Og det skal jeg i øvrigt også. Fedt. Så det bliver også lidt nyt. Og der det bliver et andet approach i forhold til sådan at performe hen over 6 timer, når det så lige pludselig er, det er jo ikke dobbelt distance, men det er næsten dobbelt tid, man kører jo. Jeg tror, det bliver en spændende rejse, og så må vi jo så se, hvordan det tager sig ud. Jeg tror også, der er lidt snak om, at de gør distancen kortere faktisk. Nå. At de rammer 3.40 i stedet for, så det bliver ligesom Unbound. Okay. Så må vi se, hvad de melder ud. Ja, fordi de har Gerard der står for løbet dernede, kunne jeg jo egentlig sådan lidt læse mellem linjerne, at han vil jo egentlig gerne have sådan, at det bliver sådan lidt the European Unbound. Ja. Så det er spændende, men det bliver helt sikkert altså det er jo altid et sindssygt fedt løb dernede. Altså Tracker er godt arrangeret, og der er stor prestige og meget sådan mediebevågenhed, altså. Så det er et løb, som mange har højt på deres kalender. Ja, det er det. Men også et løb, der er svært at forberede sig til. Altså, fordi det ikke ligner noget andet på sæsonen. Altså selvfølgelig Unbound er også 9 timer, men hvis man kører UCI-stævnerne og Gravel Earth, som bliver max 6 timer, så er det meget at skulle næsten køre dobbelt distance. Så ja. Spændende. Det er i hvert fald noget, jeg har snakket med en del, altså med nogle af dem, jeg træner, som lige pludselig også har den der langdistance som et af målene, eller måske noget Unbound, i forhold til, at de så også gerne vil køre stærkt i UCI, eller nogle af de der Gravel Earth. Fordi der er sådan lidt den der VO2 Max økonomi snak, altså. Og det ved jeg ikke, om det er noget, du egentlig tænker over, så lidt i forhold til at få doseret det rigtigt. Altså her tænker jeg lidt på... Altså det er jo klart, at ens træning skal jo også matche det, man gerne vil være god til i et eller andet omfang. Og det er også noget, jeg kan se, selvom det ikke er noget, jeg har gjort meget bevidst i år, så har min træning mere afspejlet de arbejdskrav, der er til at køre gravel. Så jeg har haft mere fokus på de lavere intensitetszoner, og mindre fokus på sådan de rigtig hårde angreb og accelerationerne, som der er. I højere grad er jeg ude af svingene. Altså jeg husker tydeligt, da jeg kørte Danmark rundt, hvor jeg kom op ved siden af Mads Wirtz, og sagde, kæft mand, vi spurter ud af alle svingene, men det er pissehårdt. Og hvis man ikke er vant til det der, som vi ikke var, fordi vi havde kørt så meget gravel, så er det en helt anden måde at køre cykelløb på. Selvom gennemsnitsværdet var måske 220 for mig, så var det stadig en hård etape, fordi vi skulle køre 700 watt ud af alle svingene, og så køre frihjul bagefter. Så på den måde, så tror jeg også, at man helt automatisk ændrer sin træning efter arbejdskravene til eventet. Har du noget, du sådan, altså, hvor du sådan altså, udover bare at køre mere gravel, er der noget sådan specifikt, du fokuserer sådan lidt på, for at være i raceform frem mod for eksempel Tracker 200? Du tænker sådan gravel specifikt? Nej, det har jeg faktisk ikke. Mm-hmm. Jeg har nogle træningssessioner, som jeg kører, og jeg kender sådan min watt, og så ved jeg ligesom, når jeg kan køre de watt med den her følelse, så ved jeg, så er jeg et godt sted. Så det er jo det er jo noget med at gentage de samme træninger
mange gange, så man lærer sig selv at kende og ved, hvordan man har det, når man er godt kørende. Ja, ja. Okay, men ikke sådan noget, hvor... Altså jeg går ud fra, at når du sådan snakker gravel, så træner du også på gravel, altså hvor du også kører noget mere sådan noget bumpy road og så videre, så du ligesom får det der input, så det ikke... Men træner du stadig meget på landevejen? Jeg træner helt sikkert for lidt på gravel, Okay. men jeg synes ikke, vi har meget nær København, der matcher det, vi kører til cykelløbene. Nej. Og jeg synes også, rigtig mange af de skove, vi har her, er sådan befærdet, hvis man kan sige det sådan. Der er mange mennesker, så jeg har egentlig ikke kørt særlig mange intervaller på gravel. Altså, så det er tit, jeg tager min gravelcykel ud og cykle, så kører jeg noget skov, og så kører jeg ud et sted, hvor det er det mere kontrolleret forhold til at køre min intervaller, så kører jeg noget skov hjem igen, eller finder en omgang, hvor jeg lige kan køre lidt svingtræning. Men jeg synes, det er ubehageligt at komme rundt i et sving, hvor man er i gang med et hårdt interval, og så er der en barnevogn og en hund, og altså... Ja, så min tekniske træning, den lægger faktisk meget til de recons, vi kører inden cykelløbene og cykelløbene. Og i år har jeg været så heldig at have tid til at rejse meget, så vi har også haft tid til at køre recon, altså ned til Traga næsten en uge inden og køre på ruten ugen op til, sammen med Unbound og nogle af de andre store. Så faktisk meget af min almindelige træning ligger på landevejen eller sådan en hybrid. Det giver god mening. Jeg synes i hvert fald det der med, at nu har jeg så, hvad kan man sige, Mols lige i baghaven, så jeg bruger det jo sindssygt meget, og men træner også stadigvæk rigtig mange timer på landevejen, altså, og det, jeg kan godt mærke det der med, jo tættere jeg sådan kommer på altså konkurrence, så vil jeg gerne ud og træne de der færdigheder på gravel, altså, fordi jeg kan også huske, jeg havde snakket med Tobias Kongstad der, hvor han, vi kørte, jeg tror måske det var Traga sidste år, eller forrige år, hvor vi var ude og køre noget bumpy terræn, hvor jeg sagde til ham, så træner du ikke nogle gange altså, på din gravelcykel, altså hvor du reelt set, fordi det der med reelt set at være i stand til at kunne overføre som sige, kræfterne, når det bumler og hopper op og ned og så videre, det er sgu ikke nogen selvfølge, i forhold til når man bare sidder på strandvejen og jogger nogle watt, altså det er et andet stress for kroppen, og det kan jeg i hvert fald mærke, at det nyder jeg rigtig godt af, når jeg kører min graveltur på Mols. Så den der specificitet, den nyder jeg at skrue betragteligt op for, når vi nærmer os løbende. Ja. Så jamen spændende, Magnus. Det var fedt at lige høre, hvordan det hænger sammen over på Sjælland. Og også lidt spændende at se, hvordan du får, hvad kan man sige, den der Vietnam-tur, hvordan den påvirker systemet. Ligger du ekstra timer i banken nu her, i forhold til sådan at komme måske lidt mere sådan fatigued ind til Vietnam, eller hvad er din plan der? Ja, det er det. Altså, i hvert fald den sidste, lige nu er det ikke et fokus, men den sidste periode lige op til, der kommer jeg nok til at lave en lille overload, men ja, altså det er ikke sådan så, jeg tror det handler mere om at få nogle stimuli undervejs, altså små, så man kan vedligeholde lidt, og så komme ud på den anden side, hvor jeg tror ikke den store overload, altså hvis det havde været kortere tid, så kunne man godt have gjort det og kommet godt ud af det, men når det alligevel er så lang tid, så handler det mere om, hvad jeg får lavet på turen, end hvad jeg får lavet inden. Okay. Ja, det er der noget, jeg tænker over, at jeg skal være et godt sted til den tid. Ja, giver mening. Godt. Jamen skal vi ikke runde af, og så medmindre du har du noget du vil spørge om, eller så... Nej, jeg synes faktisk, det er fint lige at holde afsnitten sådan okay korte her til at starte med, og så tjekke ind, og så er det måske nemmere at holde en god hyppighed på... det og følge med undervejs, i stedet for at vi skal fortælle om de sidste 3 måneder, de næste 2 måneder. Så tror jeg, det er bedre at holde dem her. Jeg er fuldstændig enig, og jeg vil lige sådan opfordre folk derude, at hvis der nu er noget man vil spørge os om, gerne vil have, vi går mere i dybden med, eller hvad det kan være, så er man jo sindssygt velkommen til at skrive til os. Kommentere enten inde på, jeg tænker vi laver noget Instagram på det her, og så tror jeg lige, at når vi nu her i de her podcast notes, så vil der også være en mail, man kan skrive til, så man reelt set kan smide spørgsmål afsted. Så vil vi meget gerne tage der lytterspørgsmål op også. Det
vil også være en hjælp til at holde k i gryden. Nu har vi heldigvis en hel masse emner, vi kommer til at tage fat på, så jeg håber lidt på, at som du selv siger, at der er god frekvens og hyppighed på det her. Men Magnus, tusind tak for din tid. Selv tak, det har været sjovt. Det er godt, og vi ses lige pludselig. Ciao. På gensyn.